På Avedøre Dyreklinik tilbyder vi veterinærassistance på højt niveau og fokuserer på dyreejerens tryghed. Det er vigtigt for os, at vi møder dig med en oprigtig interesse for at forstå, respektere og løse netop dit problem. Vi vil gerne kende og genkende vores patienter såvel som deres ejere. På klinikken holder vi os konstant ajour med nye behandlingsmuligheder gennem intensiv faglig udvikling. I dag er vi 4 veterinærsygeplejersker og 2 dyrlæger, herunder med specialuddannelse i kirurgi og kikkertoperation. Flere i personalegruppen har over 20 års erfaring, og derfor er vores team særdeles samarbejdet, hvilket øger sikkerheden i vores procedurer. Klinikken er udstyret med eget laboratorium og digital røntgenafdeling, så vi kan tilbyde alt fra medicinsk diagnostik over kikkertoperation, led- og knogleoperationer til almen kirurgi og tandbehandling. Vi tilbyder naturligvis også sundhedseftersyn, vaccinationer og konsultativ bistand i alle øvrige anliggender vedrørende kæledyr. På Avedøre Dyreklinik ønsker vi at kombinere et højt professionelt niveau med en tæt kontakt til vores kunder, så vi kan give dit kæledyr den bedste behandling.